Kære moster, her kommer der en lille video herfra, hvor jeg bor. Så nu går vi lige på lidt rundtur. Her så er så entréen, når man kommer ind, og her hænger noget tøj og sådan. Og så har vi en gang her, så går vi ind til højre, og der har vi vores stue. Og den ser sådan her ud. Og så har vi en pejs her, så det er så dejligt med en pejs. Og ja, så går vi videre. Jeg skulle bare vise dig, hvordan ting og sager ser ud. Og så ser du, kan du forestille dig, at vi har ligesom 3 værelser en suite her, tror jeg det hedder. Så det her var stuen, og så går vi ind i spisestuen, og så tændte jeg lampen der, for du kan se, at vi har sådan en stor krystalkrone, som har fundet her i alle år, for alle, som har boet her, for det går simpelthen ikke at flytte den. Den er gigantisk stor. Men sådan ser det ud herinde. Og så har vi nogle boghylder her, og sådan lidt forskelligt. Og her har vi det danske flag, som jeg er så glad for. Jeg elsker mit danske flag. Så sådan ser det ud her. Og så går vi videre ind i et soveværelse. Og det ser sådan her ud. Og her er der en kakkelovn. Vi har lige fået malet her, så det er simpelthen så dejligt. Og så har vi et lille skrivebord der, hvor jeg kan sidde og arbejde. Og så går vi videre ind i en lille hal. Her er vores badeværelse. Det ser sådan her ud. Måske ikke så meget at vise for, men sådan ser det ud. Og så går vi videre ind i her den lille gang her. Og så her er vores Toms og mit soveværelse. Så her sover vi. Og så går vi videre tilbage. Og her har vi sådan en, hvad hedder sådan noget, køkken, jeg kan ikke huske, hvad det hedder nu står det helt stille i hovedet. Men man kan altså komme fra spisestuen og ud her. Og så er der et lille gammelt jomfrukammer her, som det hedder. Og det er simpelthen for helt forfærdeligt rodet herinde, for det bruger vi bare til, ja, alt hvad vi ikke ved, hvad vi skal gøre af, det ligger derinde. Serveringsgang hedder det, nu kan jeg huske det her, serveringsgang, og det er jo kæmpe højt op i taget her, som du kan se, eller i loftet. Og her kommer vi ud til vores køkken, så det ser sådan her ud. Og her ser du også skabe, de øverste skabe her, de er altså 1,90 meter høje, så det er noget stort. Det er højt her i huset. Og så kommer vi tilbage her ud i vores entré, da jeg begyndte at filme. Og så har vi herinde, så har vi et lille gæstetoilet. Det ser sådan her ud. Nu skal vi se her. Det er jo ikke så stort, men der kan man jo gøre sine behov herinde for den, som vil. Så går vi tilbage herinde, og så skal jeg vise dig, skal forsøge, så du ser vores stukatur. Vi har jo utrolig meget stukatur rundt omkring, overalt. Og vi har også kakkelovnen inde i vores soveværelse, så du får måske en fornemmelse af, hvor meget stukatur som er. Det er 4 meter op til loftet. Jamen det var da lige en rundvisning til dig, moster. Vi tales ved. Knus, hej.